Rolling? Ja. Velkommen til pauseyoga. Dagens øvelse hedder karusellen, og den er rigtig god, hvis man har trætte skærmøjne. Du starter med at samle dine hænder foran brystet, slap af i skuldrene, og så det hele handler om øjnene her, og det eneste, der skal bevæge sig, det er øjnene. Du starter med at kigge til venstre og til højre, og det gør du 6 gange, og vi kan godt opholde os lidt længere tid derude for at øge strækket i øjenmuskulaturen. Og det var 6 gange. Så gnider jeg mine hænder hårdt mod hinanden, så der kommer en masse varme. Og så lægger jeg dem ovenover mine øjenomgivelser. Og hænderne afgiver lidt varme til øjnene, så de slapper lidt af igen. Og jeg trækker vejret stille og roligt. Og så folder jeg hænderne igen her foran brystet. Og så kigger jeg op og ned. Og det gør jeg også 6 gange, og nu kan jeg lige opholde mig lidt længere tid, så strækket det øges. Det eneste jeg bevæger, det er mine øjne. Og nu tror jeg snart, at jeg har fået 6 gange op og 6 gange ned. Så gnider jeg igen mine hænder mod hinanden og lægger dem over øjenomgivelserne. Og hænderne afgiver lidt varme, og øjnene slapper lidt af igen. Trækker vejret roligt. Og så tager vi næste omgang. Nu går det skråt ned og skråt opad. Og op. Kigger skråt ned. Skråt op. Og ned. Og op. Ned. Og op. Og så gnider vi hænderne mod hinanden igen. Og lægger dem over øjenomgivelserne. Øjnene slapper lidt af igen. Rolige åndedrag. Og så igen hænderne foran brystet. Afslappede skuldre. Og så er det jo den vej og den vej, vi mangler. Så kigger vi op og ned. Op og ned. Op. Ned. Op. Ned. Op. Ned. Og ned. Og så gnider vi igen, og man kan godt mærke, at øjnene bliver lidt trætte af det her, men det er kun godt, og så bliver de lidt mere afslappet i det lange løb. Og hænderne afgiver lidt varme, øjnene slapper af. Trækker vejret roligt. Og så er vi parate til den sidste tur. Og det er den, der har givet øvelsen navn, karusellen. Kigger hele vejen rundt. Og sørger for at komme godt ud i de yderste positioner. Hele vejen rundt. Også 6 gange rundt her. Og man kan godt mærke, at der måske er nogle steder, der ikke lige helt flyder så let. Men det kan jo blive bedre med øvelsen. Og vi er ude på 4. runde nu. Og så skal vi lige varme hænderne igen. Hænderne afgiver varme, øjnene slapper lidt af igen. Rolige vejrtrækninger.
Og så tager vi lige karusellen den anden vej. Og man kan lige anstrenge sig for at få det til at flyde let. Slap af i skuldrene. Det er ikke dem, der er på arbejde her, det er kun øjnene. Og så skal vi lige have den sidste runde, nummer 6. Vi kender hænderne. Og giver varme til øjnene igen. Trækker vejret roligt, slapper i skuldrene. Og det var så dagens øvelse, og så er du parat til nogle flere timer foran skærmen.